hvad for nogle ting har vi lært, som vi skal sige, det der, det skal vi forbedre, og hvad for noget var rigtig godt, og noget, vi skal huske at holde fat i. Så vi slutter af med en evaluering på det her, så det er faktisk et nyt koncept, jeg aldrig har prøvet før. Så er det advaret. Ideen er, at vi både kører noget oplæg, for der er jo kommet nogle folk, som kan nogle ting. Og jeg ved ikke, om de er klar her. Bart og Martin kommer her. This is Bart from Belgium. He is a teacher. He's also the leader of the Future Classroom Lab of the European School Net in Brussels. Og Martin, du skal nok trække lidt ind i lokalet, så du kan se, at alle dem sidder dernede også. Martin er børnehaveklasseleder på Skansvejens Skole i Fredericia, og mand bag den digitale tafsenbane, som måske nogen, der har hørt om. Og jeg kører selv den sidste session. Og da jeg jo ikke er en lærer med bare en skidesprætter fra Microsoft, så tager jeg udgangspunkt i nogle erfaringer fra nogle skoler. Så i stedet for bare at stå og kloge mig selv, så tager jeg noget forskning, der kommer helt frisk fra fad fra Hellerup Skole og Lillehøj Skole i Herlev, omkring eleven som didaktiker. Og det er pisspændende. Så jeg ser, om jeg kan formidle det, så indholdet er godt. Det kan godt være, at budbringerne er elendige, men indholdet er rigtig godt. Så det tror jeg også, I kan glæde jer til. Og så kommer det problem, der er, at se regn med. Vi har lidt tøv, men vi var ude på en båd i går eller forskellige steder. Så vi tænker, kan vi bare sidde ned for en kop kaffe, høre lidt og tjekke en e-mail, så bare slappe af. Og det kan man ikke til. Det beklager mig. Det gør bare ikke. Det skal også være aktivt. Så der bliver videndeling. Så en af de bærende principper i netværksskolen, det er at se skolen som netværk og ikke som små celler, som man skal isolere fra hinanden, så ting skal flyde frem og tilbage. Så for det første er der nogle videndelingschancer lagt ind i de her keynotes, de skal ind i de forskellige klasselokaler, som vi gør klar. Og for det andet, så er jeg også luret, at der er nogen, som faktisk kender eksempelvis Martin på forhånd, og også måske nogen, der har set Bart, fordi han også har været inde, hvad vi har brugt før. Så vi laver også lige projektklasse. Så eksempelvis, der sidder nogen fra Vester Skole i Silkeborg, som har hørt en del af det før. De får altså mulighed for at blive en mediepatrulje, altså nogle af de der utilpassede elever, som skal sættes til at lave noget IT. Så de har mulighed for at lege med noget teknologi sammen med Torben Andersen. At Torben har også været i gang med at sætte nogle ting op. Han er ved at sætte op noget. Som min kollega fra Microsoft. Så de har mulighed for lige at stikke af sammen med ham og lave det på kryds og tværs. Vi har også det, vi kalder et skoleblad. Så er der nogen, som synes, det er fedt at være med, men de brænder også for at formidle nogle af de her ting her. Så er den unge mand, der står og filmer mig, Aslak, han er lærer for skolebladet. Så vi kunne ikke godt tænke os, at der er nogen for hver de klasselokaler, man kommer ind i, som er med til at fortælle omkring de her ting her og lave nogle ting til vores virtuelle skoleblad. Så vi prøver altså at have nogle af de sædvanlige elementer. Vi har tre lokaler, vi har tre klasser, men vi prøver også at blande det fuldstændig på kryds og tværs og få aktiveret jer i noget dialog. Men bare roligt, der er også kage og frokost og sådan noget. Altså. Det er ikke alt, vi har ryddet op med rode fra konferencekonceptet. Hvis nu det her overlever bare en lille smule, så kan vi have lyst til at få mere på et tidspunkt. Og vi holder, det er sådan en save the date folder, der ligger derude. Vi holder en konference, som hedder også Netværksskolen, som er en netværkskonference. Det er udgangspunkt i Microsoft pædagogiske netværk. De folk, de deltager, som der er nogen, jeg kan genkende her. Men det er også åbent for alle andre, man kan komme med og være en del af det. Og der er vi i gang med at booke en masse indhold ind. Der kommer nogle af de originale forskere, eksempelvis, som er med på projektet Hellerup Skole. Jeg har fået Ole Sejersen hyret ind, som er fantastisk forsker for computer science i Aarhus Universitet. Han kan en masse omkring børn og kreativitet, og hvordan man bruger børn som medskabere i kreative processer. Det er enormt spændende. Vi har fået eksperimentarier til at blive partner på konferencen, så de muligheder, Martin har for at lave digital tarsenbane her, de blegnede ved siden af, at det mulighed ligger for at lave digital tarsenbane på hele eksperimentarens udstilling derovre i hele år. Og en masse andre ting, vi begynder at lægge ind. Men allerede nu, den 12.3., der har vi vores netværkskonference. Hvis nogen, der har lyst til at vende på det, så sæt lige et hak kalenderen, og så kommer der et indhold ud, når vi begynder at have fået alle keynotes på plads, og har fået sådan nogen idé om, hvad vi vil på den event. Den vigtigste information, det er, at når man er ude at tisse på et tidspunkt, det er nemlig ud af lokalerne her, så er der en kode, man skal taste for at komme ind igen. Ellers skal man rundt omkring, og sådan noget, det kan være lidt besværligt. De står på de her, der er sådan nogle flip-over-standere der står der toiletkoden. Der står også et hashtag på Twitter, og ikke bare gå i gang nu, jeg har allerede lavet det første tweet. Og der står også, de fleste steder tror jeg også, der står vores Facebook-side. Facebook.com/netværksskolen med AE i stedet for E. Og også vores blog. Så der er loaded med informationer. Der er også adgang til trådets netværk, står også inde på dem. Så der er loaded med informationer på det der stykke papir. Men det vigtigste, det er nok toiletkoden. Det skal man altså lige finde igen. Så kommer det aller værste, som jeg plejer at sige, panikoverblikket. Det er det med at inddele folk i grupper. Og det gør vi ganske, ganske enkelt. Der er en relativt stor delegation fra VIA, University College. Ja, der er ikke nogen, der protesterer. I starter i den store lokale. Nej, I bliver der ikke, fordi vi kan ikke flytte rundt i de mindre lokale. I har så meget, meget sikkert der. Og I andre, I fordeler bare, siger, om I er i klasse nummer 1 eller 2.
Det er så set lige meget, jeg skal bare have fyldt op, så I andre bliver fordelt så lidt, hvor I bare har lyst til at sidde. Så tag dem, I gerne vil sidde siden af, og gå ind i samme lokale. Ja?